Velkommen til. Hvad vil det sige at blive født på ny, som Bibelen taler om, som Jesus talte om? Jamen, jeg synes selv, det er et rigtig spændende emne, og det skal vi gennemgå i den her video her, hvad Bibelen har at sige om genfødslen. I Jehovas vidner, der lærer man noget lidt specielt, synes jeg. Man lærer, at man er ikke verdens børn, men man er heller ikke Guds børn, medmindre man hører til den lille gruppe af 144.000, som kan kalde sig åndsavlede sønner af Gud. Og spørgsmålet er, ser vi det i Bibelen, eller hvad? For som jeg læser Bibelen, så er der kun to veje at gå. Men lever man i kødet, eller lever man i ånden? Og vi skal starte med at prøve at læse Romerbrevet kapitel 8 og vers 8-16. De, som er i kødet, kan ikke være Gud til behag. Men I er ikke i kødet, I er i ånden, så sandt som Guds ånd bor i jer. Den, der ikke har Kristi ånd, hører ikke ham til. Men når Kristus er i jer, er legemet ganske vist dødt på grund af synd, men ånden har liv på grund af retfærdighed. Og når hans ånd, han som oprejste Jesus fra de døde, bor i jer, skal han som oprejste Kristus fra de døde også gøre jeres dødelige legemer levende ved sin ånd, som bor i jer. Brødre, så skylder vi da ikke kødet at leve i lydighed mod det. Hvis I lever i lydighed mod kødet, skal I dø, men hvis I ved åndens hjælp dræber legemets gerninger, skal I leve. For alle, som drives af Guds ånd, er Guds børn. I har jo ikke fået en ånd, som giver trallekår, så I atter skulle leve i frygt, men I har fået den ånd, som giver barnekår, og i den råber vi, Abba, far. Ånden selv vidner sammen med vores ånd om, at vi er Guds børn. Ja, så hvis vi lægger mærke til her, Romerne 8 og vers 8 og 9, der læste vi, at de, som er i kødet, ikke kan være Gud til behag. Så det er det første. Vi må altså alle sammen være indstillet på ikke at leve kødeligt. Men så siger vers 9, men I er ikke i kødet, I er i ånden, så sandt som Guds ånd bor i jer. Den, der ikke har Kristi ånd, hører ikke ham til. Så vi skal altså leve i ånden og have Guds ånd, eller Kristi ånd, som der også siges her, boende i os. Og vi skal kigge på, hvordan vi får det. Men først skal vi også lige se, hvad der stod i vers 14. Og der stod, for alle, som drives af Guds ånd, er Guds børn. Så enten lever vi altså i kødet, og har ikke Guds behag, eller også drives vi af Guds ånd, og er altså Guds børn. Eller som der stod før, den, der ikke har Kristi ånd, hører ikke ham til. Og det vil altså sige, at der ikke er nogen mellemvej. Der er ikke 3 forskellige veje. Der er kun 2 veje at gå i den her verden. Det samme ser vi i Galaterbrevet kapitel 5 og vers 17 og 18, som vi også lige skal se her. Og jeg viser dig hele konteksten, hvis du har lyst til at læse hele stykket selv, så kan du lige sætte videoen på pause her. Men i vers 17 og 18, der står nemlig, eller op i vers 16 står der, hvad jeg mener er, I skal leve i ånden og ikke følge kødets lyst. For kødets lyst står ånden imod, og ånden står kødet imod. De 2 ligger i strid med hinanden, så I ikke kan gøre, hvad I vil. Men drives I af ånden, er I ikke under loven. Så læser Paulus her, hvad kødets gerninger er, som vi alle sammen kender. Og at siger, at dem, der giver sig af med den slags, ikke skal arve Guds rige. Og så siger han, hvad åndens frugter er her i vers 22-25. Men åndens frugt er kærlighed, glæde, fred, tålmodighed, venlighed, godhed, trofasthed, mildhed og selvbeherskelse. Alt dette er loven ikke imod. De, som hører Kristus Jesus til, har korsfæstet kødet sammen med lidenskaberne og begæringerne. Og så siger han her i vers 25, lever vi i ånden,
skal vi også vandre i ånden. Så der er altså de to muligheder. Vi kan leve et kødeligt liv, eller vi kan leve i ånden. Vi kan selvfølgelig kun leve i ånden, hvis vi har ånden. Hvis vi har Guds ånd. Og det bringer os over til del 2 i den her video. Ja, jeg vil gerne starte med her at vise dig selve missionsbefalingen, som vi finder den i Matthæus kapitel 28 og vers 16-20. Der står: Men de 11 disciple gik til Galilea, til det bjerg, hvor Jesus havde sat dem stævne. Og da de så ham, tilbad de ham, men nogle tvivlede. Og Jesus kom hen og talte til dem og sagde: Mig er givet al magt i himlen og på jorden. Gå derfor hen og gør alle folkeslagene til mine disciple, i det I døber dem i Farens og Sønnens og Helligåndens navn. Og så kommer det her i vers 20, som vi særligt skal lægge mærke til, hvor Jesus siger: Og i det I lærer dem at holde alt det, jeg har befalet jer. Og se, jeg er med jer alle dage indtil verdens ende. Så vi skulle lære nye disciple nøjagtigt det samme, som Jesus lærte. Og i den her anden del af videoen, der skal vi kigge på en bestemt lære af Jesus, og det er læren om det sande vintræ, som vi finder i Johannes kapitel 15 og vers 1-8, og som vi altså stadigvæk skal lære folk. Det var Johannes kapitel 15 og vers 1-8. Og her siger Jesus: Jeg er det sande vintræ, og min far er vingårdsmanden. Hver gren på mig, som ikke bærer frugt, den fjerner han, og hver gren, som bærer frugt, den renser han, for at den skal bære mere frugt. I er allerede rene på grund af det ord, jeg har talt til jer. Bliv i mig, og jeg bliver i jer. Ligesom en gren ikke kan bære frugt af sig selv, men kun når den bliver på vintræet. Sådan kan I det heller ikke, hvis ikke I bliver i mig. Jeg er vintræet, I er grenene. Den, der bliver i mig, og jeg i ham, han bærer megen frugt. For skilt fra mig kan I slet intet gøre. Den, der ikke bliver i mig, kastes væk som en gren og visner. Man samler dem sammen og kaster dem i ilden, og de bliver brændt. Hvis I bliver i mig, og mine ord bliver i jer, så bed om, hvad I vil, og I skal få det. Derved herliggøres min far, at I bærer megen frugt og bliver mine disciple. Så til dig, som lytter med på den her video, du husker jo nok Jesu ord, hvor han siger: Kom til mig, alle I, som slider og slæber og er tynget af byrder, og jeg vil give jer hvile. Jo, når du tager imod den her invitation fra Jesus hvor du simpelthen går til ham og tager imod ham som din herre og frelser, jamen så bliver du også en gren på det sande vintræ, så at sige, når du lader dig døbe til Jesus. Og så får du Kristi ånd. Du bliver en gren på vintræet, som Jesus jo siger her i vers 5, som vi lige læste: Jeg er vintræet, I er grenene. Den, der bliver i mig, og jeg i ham, han bærer megen frugt. For skilt fra mig kan I slet intet gøre. Tilhører du Kristus? Er du en gren på det sande vintræ? For Jesus siger selv, hvis ikke det er tilfældet, hvis du er skilt fra Jesus, så kan du slet intet gøre for Gud. Men når det er tilfældet, at vi tilhører Jesus og er gået til ham og er blevet en gren på det sande vintræ, så kan vi bekende, ligesom Paulus gør i Galaterbrevet kapitel 2 og vers 20. Og det var Galaterbrevet 2 og vers 20, og vi tager også lige vers 21 med. Der står: Jeg lever ikke mere selv, men Kristus lever i mig. Og mit liv her på jorden lever jeg i troen på Guds søn, der elskede mig og gav sig selv hen for mig. Jeg ophæver ikke Guds nåde, for hvis der kan opnås retfærdighed ved loven, er Kristus jo død til ingen nytte. Så sagt med andre ord, vi kan ikke gøre os fortjente til at blive retfærdige ved egne gerninger, men kun på grund af, hvad Jesus har gjort for os.
Så når vi tager imod Jesus i tro og bliver erklæret retfærdige på grund af, hvad han har gjort, jamen så, som Paulus skriver, så tager Kristus bolig i os. Kristus lever i mig, skriver han. Det vil sige, at vi får genfødslen, vi får en ny ånd, vi får Guds ånds salvelse ind over os, eller Kristi ånd, som vi jo læste om tidligere i Romerbrevet. At være kristen, at kalde sig kristen, det er der mange mennesker, der gør. Men ordet betyder jo faktisk salvet, ligesom at ordet Kristus betyder den salvede. Så vi bekender os som kristne, fordi vi er salvede med Guds ånd, eller Kristi ånd. Paulus han skriver følgende. Han kalder det en hemmelighed, det her med, at Kristus lever i os, når vi er blevet genfødte. Og det skriver han om i Kolossenserne brevet, kapitel 1 og vers 27-29. Det skal vi også lige se. Og for lige at få konteksten med, så taler Paulus her om fra vers 24, at han glæder sig over de trængsler, han har for Kristus og for menigheden, for kirken. Og med hensyn til kirken, så siger han så i vers 25, at den er jeg blevet tjener for, i kraft af det hverv Gud har givet mig, med henblik på jer, fuldt ud at forkynde Guds ord. Den hemmelighed, som har været skjult for alle tider og slægter, men som nu er blevet åbenbaret for hans hellige. For dem ville Gud kun gøre, hvor rig på herlighed for hedningerne denne hemmelighed er. Kristus i jer, herlighedens håb. Ham forkynder vi, og vi formaner enhver og belærer enhver med al visdom, for at føre et hvert menneske frem som fuldkomment i Kristus. Det er det, jeg slider og strider for, med hans kraft, der virker mægtigt i mig. Så med det bringer det os videre over til næste del af den her video, del 3, som kommer til at handle om livet i Kristus, hvad det vil sige. Vi kommer til at snakke lidt om mindehøjtiden, og hvorfor vi mindes Jesu død, og hvad Jesus rent faktisk lærte og befalede omkring den, og hvad det vil sige at blive en del af Kristi legeme. Så for lige at repetere, så handlede Jesu undervisning om, at vi skal komme til ham og blive en del af hans legeme. Og han sagde selv, skilt fra mig, kan I slet intet gøre selv. Så det bringer os over i, hvad Jesus han sagde i Johannes evangeliet, kapitel 6. Prøv at kigge med her. Fra vers 53 står der, Jesus sagde til dem, sandelig, sandelig siger jeg jer, hvis ikke I spiser menneskesøndens kød og drikker hans blod, har I ikke liv i jer. Den, der spiser mit kød og drikker mit blod, har evigt liv, og jeg skal oprejse ham på den yderste dag. Så ikke nok med løfte om en opstandelse, hvis vi tager imod Jesu legeme. Vi får også evigt liv. Og han fortsætter her i vers 56. Den, der spiser mit kød og drikker mit blod, bliver i mig, og jeg i ham. Husk på, hvad vi læste før i Johannes kapitel 15, hvor Jesus sagde, at han er det sande vintræ. Vi er grenene, og skilt fra ham kan vi slet intet gøre. Den, der spiser mit kød, siger han, og drikker mit blod, bliver i mig, og jeg i ham. Det giver jo stof til eftertanke, synes jeg. Og hvis vi fortsætter i vers 57-59, så siger Jesus følgende her. Ligesom den levende far har udsendt mig, og jeg lever i kraft af faren, sådan skal også den, der spiser mig, leve i kraft af mig. Det brød, som er kommet ned fra himlen, er ikke sådan, som det fædrene spiste. De døde, men den, der spiser dette brød, skal leve til evig tid. Det sagde han, da han underviste i synagogen i Kapernaum. Så Jesus underviste ikke i et lukket forum her. Det var ikke kun hans 12 apostle, han sad og underviste, da han sagde det her. Det var i fuld offentlighed, at Jesus sagde, den, der spiser dette brød, skal leve til evig tid.
Husker du, hvad Jesus sagde i Matthæus kapitel 28, vers 20? Han sagde, vi skulle gøre disciple, vi skulle døbe dem, og vi skulle lære dem at holde alt det, Jesus havde befalet dem. Alt, hvad Jesus lærte dem. Det skulle vi lære videre. Det er der ikke noget, der har ændret. Der er blevet ændret på. Invitationen, den gælder alle mennesker. Jesus havde blandt andet befalet dem, tag, spis. Det betyder mit legeme. Og drik. Det betyder mit blod. Gør det til minde om mig, sagde han. Invitationen gælder alle. Budskabet, som vi kristne skal forkynde, det har ikke ændret sig. Men det har ændret sig inden for vagttårnets mure op igennem tiden. I dag hedder det sig, at Jehovas vidner ikke får salvelsen med Helligånden. Det hedder sig, at man faktisk ikke engang tilhører den kristne menighed, hvis man hører til den store skare inden for Jehovas vidners organisation. Hvis du sidder derude, hvis du er Jehovas vidner, og du er uenig med mig, så prøv at slå op i indsigt og slå op under menighed. Et stykke nede, der kommer en sektion, der hedder den kristne menighed, og der vil stå, at den kristne menighed kun består af de 144.000 salvede. Men Jesus, han sagde, enhver, som ønsker det, kan komme til ham. Han sagde, enhver kan spise og drikke. Så enten så er man i et liv, hvor man lever i kødet, eller også så lever vi i ånden. Enten er vi en gren på det sande vintræ, eller også er vi skilt fra Kristus og kan slet intet gøre for Gud. Det er enten eller, og det håber jeg, at du kan se, når jeg her prøver at vise det for dig i Bibelen. Og det bringer os over til den sidste del af videoen her, den fjerde del, som hedder genfødslen. Paulus kaldte herlighedens håb for en hemmelighed, nemlig Kristus i os. At være i Kristus vil sige, at man er født på ny. Og Jesus han lærer om det her emne i Johannes evangeliet kapitel 3, og det skal vi prøve at se sammen her. Det var Johannes kapitel 3 og fra vers 1. Der var et menneske, en farisæer ved navn Nikodemus, medlem af jødernes råd. Han kom til Jesus om natten og sagde til ham, Rabbi, vi ved, du er en lærer, der er kommet fra Gud, for ingen kan gøre de tegn, du gør, uden at Gud er med ham. Jesus svarede ham, sandelig, sandelig siger jeg dig, den der ikke bliver født på ny, kan ikke se Guds rige. Nikodemus sagde til ham, hvordan kan et menneske fødes, når det er gammelt? Det kan da ikke for anden gang komme ind i sin mors liv og fødes. Jesus svarede, sandelig, sandelig siger jeg dig, den der ikke bliver født af vand og ånd, kan ikke komme ind i Guds rige. Det der er født af kødet, er kød, og det der er født af ånden, er ånd. Du skal ikke undre dig over, at jeg sagde til dig, I må fødes på ny. Vinden blæser hvorhen den vil, og du hører den suse, men du ved ikke, hvor den kommer fra, og hvor den farer hen. Sådan er det med enhver, som er født af ånden. Nikodemus spurgte ham, hvordan kan det gå til? Jesus svarede, du er lærer i Israel, og forstår ikke det? Sandelig, sandelig siger jeg dig, vi taler om det, vi ved, og vi vidner om det, vi har set, men I tager ikke imod vort vidnesbyrd. Tror I ikke, når jeg har talt til jer om det jordiske, hvordan skal I så tro, når jeg taler til jer om det himmelske? Ingen er steget op til himlen, undtagen den, der steg ned fra himlen, menneskesønnen. Og ligesom Moses ophøjede slangen i ørkenen, sådan skal menneskesønnen ophøjes, for at enhver, som tror, skal have evigt liv i ham.
For således elskede Gud verden, at han gav sin enbårne søn, for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. For Gud sendte ikke sin søn til verden for at dømme verden, men for at verden skal frelses ved ham. Den, der tror på ham, dømmes ikke. Den, der ikke tror, er allerede dømt, fordi han ikke har troet på Guds enbårne søns navn. Og dette er dommen, at lyset er kommet til verden, og menneskene elskede mørket frem for lyset, fordi deres gerninger var onde. For enhver, som øver ondt, hader lyset, og kommer ikke til lyset, for at hans gerninger ikke skal afsløres. Men den, der gør sandheden, kommer til lyset, for at det skal blive åbenbart, at hans gerninger er gjort i Gud. Så Jesus lærer altså her, at han er lyset, der er kommet til verden. I vers 21 siger han, at den, der gør sandheden, kommer til lyset, altså til ham, til Jesus. Og sammenhængen viser her, at det er, når vi kommer til Jesus og giver vores liv til ham, at vi døbes i vand og ånd, og således bliver vi født igen i ånden, som Jesus siger, født på ny. Vi skal prøve at kigge nærmere her på Johannes kapitel 3 og vers 5, som vi lige har læst. Og der sagde Jesus jo, sandelig, sandelig siger jeg dig, den der ikke bliver født af vand og ånd, kan ikke komme ind i Guds rige. Og her vil jeg gerne lige indføre en lille sidebemærkning med hensyn til Guds rige. Der lærer Jehovas Vidners styrende råd jo også noget helt andet, end hvad Bibelen siger om det. Jehovas Vidner lærer i rigsenden, at Helligånden ikke er en person, men en kraft, ligesom elektricitet er en kraft. De vil godt tro på, at for eksempel dæmoner, det er personer, som kan besætte et menneske, eller tage bolig i et menneske. Men når Bibelen snakker om, at Helligånden tager bolig i et menneske, men hvorfor kan de så ikke også acceptere, at han også er en person? Ifølge Bibelen, der er salvelsen med Helligånden, eller Kristi ånd, eller Guds ånd, som vi også læste i Romerbrevet, kapitel 8. Det er, hvad Guds ånd vil, eller hvad Guds rige vil sige. Det er Guds hellige ånd, som tager bolig i dig, når du vender dig til Jesus. Og derfor kunne Jesus og disciplene for snart 2000 år siden allerede dengang forkynde, Guds rige er kommet nær. Vi læser endda om Guds rige i Romerne kapitel 14 og vers 17. Hvad det vil sige, det står her. For Guds rige er ikke mad og drikke, men retfærdighed og fred og glæde i Helligånden. Så for at kunne se Guds rige, sagde Jesus, så må vi fødes på ny. Og det var tilfældet allerede dengang, at de blev overført til Guds rige, eller levede i Guds rige. Paulus sagde det her i Kolossenserbrevet kapitel 1 og vers 13. Han friede os ud af mørkets magt og flyttede os over i sin elskede søns rige. I ham har vi forløsningen, syndernes forladelse. Så allerede dengang herskede Jesus i sit rige, og de levede i det her rige, disciplene, mens de stadig var på jorden. Det er jo Paulus, der skriver det her. Og i det her Guds rige, der er der retfærdighed og fred og glæde i Helligånden, som vi læste før. Angående den nye fødsel, altså den her nye åndelige fødsel, så uddybede Paulus det endda med ordene i 2. Korintherbrev kapitel 5 og vers 17, som vi skal se her. Altså, er nogen i Kristus, er han en ny skabning. Det gamle er forbi. Se, noget nyt er blevet til. Så det er sådan set bare en anden måde at beskrive genfødslen på. Altså den nye fødsel, som Jesus talte til Nikodemus omkring, og som han ikke kunne forstå. Men det her er, hvad det betyder. Og det er et nyt liv i Kristus. Helligånden blev af Jesus kaldt for sandhedens ånd og hjælperen. Og Jesus fortalte os, at han har en meget vigtig, eller nogle meget vigtige funktioner i de kristnes liv. Han skulle vidne om Jesus.
Han skulle herliggøre Jesus, og han skulle også undervise de kristne til hele sandheden om Jesus. Alt det her fortalte Jesus noget om i Johannes evangeliet kapitel 14 og også i kapitel 16. Men lad os sammen prøve at læse lidt om Helligånden i Johannes kapitel 16. Og det er her fra vers 12 af, at Jesus siger: Jeg har endnu meget at sige jer, men det kan I ikke bære nu. Men når han kommer, sandhedens ånd, skal han vejlede jer i hele sandheden. For han skal ikke tale af sig selv, men alt hvad han hører, skal han tale. Og hvad der kommer, skal han forkynde for jer. Han skal herliggøre mig, for han skal tage af mit og forkynde det for jer. Alt hvad faren har er mit, derfor sagde jeg, at han skal tage af mit og forkynde det for jer. Så nej, Helligånden er en virkelig person. Derfor, hvis du tager imod Jesu invitation om at komme til ham, så starter du på et helt nyt liv i Guds rige, i retfærdighed og fred og glæde i Helligånden. Det er et liv i frihed med Jesus Kristus, Guds søn, som herre i dit liv. Og det er et nyt liv, hvor Gud accepterer dig som sin egen søn eller datter. Det er fuldstændig fantastisk. Og her til slut vil jeg vise nogle rigtig gode skriftsteder, som omhandler de ting, vi har snakket om i den her video. Og vi starter i Johannes kapitel 14 og vers 27. Og det er Jesu løfte til dig, når du tilhører ham. Han siger: Fred efterlader jeg jer. Min fred giver jeg jer. Jeg giver jer ikke, som verden giver. Jeres hjerte må ikke forfærdes og ikke være modløst. Så vi bliver lovet fred, og det er virkelig, hvad man får, når man tilhører ham. I 1. Korintherbrev, kapitel 12 og vers 3, siger Paulus således: Derfor vil jeg gøre bekendt med, at ingen, som taler ved Guds ånd, kan sige, forbandet er Jesus. Og ingen kan sige, Jesus er Herre, undtagen ved Helligånden. Så er Jesus Herre i dit liv? Det giver stof til eftertanke, det her, synes jeg. I Galaterbrevet kapitel 3, vers 26 og 27 skriver Paulus: For I er alle Guds børn ved troen i Kristus Jesus. Alle I, der er døbt til Kristus, har jo iklædt jer Kristus. Så læren om, at det kun er de 144.000, der skulle være Guds børn, og alle os andre kan højst blive Guds venner, den er helt forkert. For her står, at vi alle er Guds børn, når vi tror på Jesus Kristus og lader os døbe til ham og iklæder os Kristus. Kan du huske stykket i Bibelen, som siger, at vi skal iklæde os troens fulde rustning? Det ultimative, det er her beskrevet. Det er, at vi iklæder os Jesus Kristus, at vi bliver mere og mere som ham i vores tro. Jeg synes, det er et fantastisk vers, det her. Og vi skal videre til 1. Johannes kapitel 5 og vers 1, som snakker om noget af det samme. Og der skriver Johannes her: Enhver, som tror, at Jesus er Kristus, er født af Gud. Og enhver, som elsker den, der har født ham, elsker også den, der er født af ham. Så den her nye fødsel, den sker altså ved troen på Jesus Kristus. Når vi giver vores liv til ham og udfører den troens handling, at gå til Jesus og lade os døbe til ham, jamen så bliver vi genfødte. Og Kristus tager bolig i os, og således kan vi træde frem fra vor fars trone. Så når han ser på os, så ser han ikke vores syndige natur, men han ser sin egen søn. Det er sådan, det foregår. Fantastisk vers. Lad os springe videre til 2. Korintherbrev, kapitel 13 og vers 5. Og der står: Ransag jer selv, om I er i troen. Prøv jer selv. Ved I ikke, at Jesus Kristus er i jer? Ellers står I ikke jeres prøve. Så for at bestå prøven, så
så kræver det, at Jesus bor i os. At vi er i Jesus. At vi er en gren på det sande vintræ. Så jeg opfordrer dig, som ser den her video, til selv at studere de her skriftpassager fra Bibelen, som vi har været igennem nu. Til selv at undersøge og studere tingene og nå frem til dine egne konklusioner. Og tro på Guds ord. Lad være med at tro på, at Guds ord kun er skrevet til 144.000 mennesker, som Vagttårnets organisation lærer. Nej, de kristne græske skrifter, det nye testamente, er også til dig. Og det er helt essentielt, at vi forstår og tror på de ting, som Jesus lærte. For han sagde, I skal lære det videre. Alt hvad jeg har befalet jer, skal I lære videre til de nye disciple. Så bryd fri af religion. Giv dit liv til Jesus. Og så kan du sige, ligesom Paulus her i Galaterbrevet kapitel 1 og vers 10. Er det nu mennesker, jeg vil have på min side, eller Gud? Eller søger jeg at være mennesker til behag? Var det stadig mennesker, jeg vil være til behag, var jeg ikke Kristi tjener. Tak fordi du kiggede med i den her video. Jeg håber, du har fået noget ud af det. Noget, som du kan bruge i dit eget studium af Bibelen og i dit eget forhold til Gud. Jeg beder til, at Gud må velsigne dig i din søgen og i dit studie. Og på gensyn indtil næste gang. Du skal i øvrigt også være velkommen til at sende mig en mail her på YouTube-kanalen. Hvis du har et spørgsmål, eller hvis du bare har lyst til at kommunikere omkring nogle af de her emner. Så ha' det godt.